kender dem jo ikke. Du kom til. Og din moster og hans familie vil rigtig gerne hjælpe dig. Jeg er glad for, at du er i det. Sæt dig ned. Sæt dig ned, vel? Jeg kan slet ikke forestille mig, hvor nu er det. Ida tager med jer ud i dag. Det angår også hende. Dejligt, du er med, Ida. Hvorfor skal hun med? Ja, din mor fortalte historier om det. For mange penge hos svømme. Skaber utålmodighed. Hvad nu, hvis han ikke har pengene? Først jeg har snakket lidt med børnene, så plejer der at ske noget. Altså, hvorfor tror du, at din mor flyttede væk fra dem? Hvad sker der? Du går aldrig rigtig op til det der evalueringsmøde, jeg indkaldte til. Nu må du fortælle mig, hvad der er sket. Jonas! Væk med dig, Ida. Og fortæl noget, det kan bruge mod mine drenge.